Så er vi klar til FCK mod Brøndby inde i parken. Vi er lige kommet hen til away-afsnittet. Hvad tror du, den bliver, Emilie? Jeg tror, vi taber. Jeg tror, Brøndby vinder. Jeg siger 4-1. Brøndby tabte 3-1. Kampen er slut, og det er sådan fodbold er. Der skete i hvert fald en masse i den her kamp. Hvis vi skal lave flere af de her videoer, så må I meget gerne skrive det. Vi ses.